Hej og velkommen til Counter-Strike 2.0. Jeg hedder Jesper, og I skal tage mig igennem banen i dag, hvor vi skal prøve at vi kan skyde nogle terrorister. Vi prøver at lede efter den her. Der var en her. Og skyde ham. Og vi fik ham. Lad os se, hvor den anden han er. Han gemte sig heroppe. Og deroppe. Og vi fik ham. Et win til hold Oscar og Jesper. Næste runde her kan vi købe vores våben. Jeg vælger at købe en AUG. Jeg vælger at købe en Kevlar-vest, så er vi klar. 5 sekunder til nedtælling. 3, 2, 1. Og så kører vi. Jeg vælger at tage mit håndvåben, fordi det løber man bedst med. Skifter til min AUG. Venter på, om kommer der nogen ud. Kommer der nogen ud? Hvor er de henne? Vi venter. Kigger. Der var en. Vi fik ham. Han havde bomben. Han har simpelthen droppet bomben. Og her var han. Vi har bundet en god. Husk at like and subscribe. Og velkommen til den her kanal.